Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om, at hvordan man kan håndtere bedst muligt, at ens ægtefælle eller kæreste eller partner har ADHD eller autisme. Fordi det kan være hårdt arbejde. Men man skal ikke tro, at det kun er hårdt arbejde for den person, som ikke har nogen diagnose. Det er hårdt arbejde for hele familien. Og det er det af flere årsager. Jeg vil starte med at sige, at min påstand er, at der er ikke noget, man ikke kan lære. Selvom man har ADHD og autisme. Det skal bare læres af en anden vej, og det skal læres af rigtig mange gange. Så der er ikke noget, man kan sige, jamen det kan jeg ikke lære, fordi jeg har jo autisme. Så det er ærgerligt. Hvis der er noget, man gerne vil lære, så kan man også, men det kan være rigtig svært. Et lille eksempel kunne være at tage øjenkontakt. Det kan være rigtig svært for mange mennesker, især med autisme, at tage øjenkontakt, øjnene flakker sådan lidt rundt. Og for nogle mennesker, tolkes det som, at jamen, kan han hun ikke lide mig? Altså, personen vil ikke engang kigge på mig, hvad sker der for dem? Fordi at, sådan som vi har det i vores dage her i Danmark i hvert fald, så er det uhøfligt, hvis man ikke kigger på den, man taler til. Og det kan også være svært at sige, Iva, jeg elsker dig, mens man ikke kigger på personen. Fordi det på en eller anden måde, så går det helt ind. Men øjenkontakt er noget, man kan lære. Man skal starte med at erkende, at åh, det er svært for mig. Og så skal man lære det mekanisk. Fordi det hos mig, er det svært at sige. Hos mange mennesker, der er det sådan, hvis man har gjort den samme ting et par gange, og har opdaget, at der var en god respons på det, så ryger det ind på ryggraden. For rigtig mange mennesker med autisme, ryger det ikke ind på ryggraden den vej. Der ryger det ind, hvis det bliver gjort mekanisk. Hvis det er noget, man tillærer sig med vaner. Og det kan fx være, at alle samtaler starter med, at man inde i hovedet tæller til tre, mens man kigger folk i øjnene, inden man bryder igen. Og når man så har kigget væk lidt, så skal man igen holde øjenkontakt i 3 sekunder. En helt mekanisk ting kan være en kæmpe hjælp. Det kan også være, at du ved, at ægtefællen vil blive helt vildt lykkelig for en valentinsgave, eller en fødselsdagsgave, eller noget andet. Men det er så svært for dig, fordi det kræver en bunke empati at regne ud, hvad han eller hun ønsker sig. Og så må du lave en app på telefonen, eller bare et program på din telefon, hvor du altid er på jagt, hvis personen siger, ej, hvor kunne det være fedt at have den der grydeske med gummikant, et eller andet. Så går du lige ind og skriver det ned på din telefon. Derudover skriver du ned på din telefon en alarm en måned før personen har den her valentinsdag eller fødselsdag, eller hvad det nu er, at der står, nu skal du købe en ting fra listen. Fordi det lægger an til, at man har masser af empati, når man er i et parforhold. Og er det svært for en med det der empati, så er det desværre tit alt det, der skulle fortælle den anden person, at han eller hun er elsket, som der bliver sløjfet. Det kan også være, at der er nogle drømme, der skal ændres hos den person, som ikke har diagnosen. Hvis nu drømmen er, at man går på restaurant, og man hygger sig i timevis, og man sidder småsludet over maden på den der restaurant, og det er, at man får dessert og forret, og det bliver rigtig trukket ud. Og hver gang så ender det med, at partneren bare sidder og bliver utryg og stener, eller kigger væk, eller bare vil hjem hurtigst muligt. Og man sidder og tænker, jamen, det gider han ikke engang gøre for mig, hvor er det dumt, mand. Hvorfor bruger vi de penge? Så skal man måske finde ud af, hvad er det, der sker i den her person. Er det, at hver eneste gang han eller hun sidder på restauranten, så bliver han eller hun kun fuldstændig fokuseret af alle de mennesker, man kan se, og ham med hatten, og hende med tørklædet, og dem derovre, og hvad laver de egentlig? Skændes de, eller hvad gør de? Og man kan ikke være nærværende i samtalen. Så er det måske der, I skal flytte jeres pardrømme og lave den hyggeligste middag derhjemme. Hvor at der kommer nogen fra den kinesiske nede på hjørnet, eller hvor de nu kommer, og bringer maden ud til jer. Og I har stearinlys på bordet, og I kan sidde der i timer. Og Netto har leveret isen i fryseren, og hvad det nu kan være, så der også er dessert. Det gælder tit om at mødes. Det hjælper ikke noget, at den ene person læner sig tilbage og siger, ja, okay, jeg har autisme, jeg kan ikke gøre noget ved det der. Eller den anden person gør det samme og siger, ja, men nu må du tage dig sammen, jeg er ligeglad med, at du har autisme. Man er nødt til at forstå hinanden. Man er nødt til at mødes. Man er nødt til at sige, hvor hygger vi os begge to? Og hvordan kan vi hygge os? Hvis nu den ene helt vildt gerne vil spille et spil, og den anden hader at spille et spil, fordi man kan tabe, og alt det der adrenalin, det kan ikke håndteres. Hvordan kan I løse det? Er der nogle spil, hvor man fx spiller 2-2, så man ikke taber alene? Er der noget, hvor I kunne finde ud af, hvordan man spiller det mod en computer, eller mod noget andet, så I godt nok har spillet, men I er på samme side? Det gælder om at finde løsninger, og det kan man kun, hvis man snakker sammen, og man prøver at forstå hinanden. Prøver at møde hinanden. Fordi det skal være et samarbejde, hvis det her skal kunne ændres. Hvis du sidder der og tænker, hvorfor husker han aldrig min fødselsdag, eller hvorfor gider han aldrig at gøre det her for mig, så
så skal du måske forstå, at du er nødt til at sætte ord på det, du godt kunne tænke dig. Fordi det kræver en bunke empati at regne ud, hvad der sker i dit hoved. Og det kunne fx være, at du sidder og siger til aftensmaden, jeg drømmer bare om, at der kommer en og laver dessert til mig. Det vil bare gøre mig så glad. Så kunne det være, det lykkes. Så det er noget med at sætte ord på det indre liv, fordi det er vildt svært at regne ud for den anden, hvad det er, der er dit indre liv. Og det gælder begge veje, for det kan også være svært for en uden diagnose at forstå, hvad der foregår i det hoved, som er fyldt med autisme. Og den tankegang. Så snak sammen, sæt ord på, og så håber jeg, at de her 5 minutter kan gøre en lille forskel, også i ægteparerne og familierne derude.